Kom i holdet, kronprinsen. Pådrog sig i går eftermiddag en fraktur i halsrygsøjlen i forbindelse med et trampolinspring ved et privat arrangement i en gymnastiksal. Frakturen behandles med en halskrave, som kronprinsen skal på i ca. 12 uger, derefter forventes kronprinsen at være restitueret. På grund af uheldet må kronprinsen desværre melde afbud til receptionen i dag i Christiansborg Slot for de danske atleter ved de olympiske lege og de paralympiske lege. Kronprinsen udtaler: Jeg er naturligvis ked af ikke at kunne deltage ved receptionen i dag. Jeg havde glædet mig til at fejre de danske atleters store historiske præstation i VM. Jeg ønsker deltagerne en god dag på Christiansborg. Og han havde ellers glædet sig til at fejre den her historisk gode præstation, som han selv var med, var vidne til under OL i Rio de Janeiro i Brasilien, hvor Kronprins Frederik simpelthen var overalt og for at følge de danske præstationer. Heldigvis hedder det også i den her pressemeddelelse i forbindelse med kronprinsens uheld, at det forventes ikke, at uheldet får betydning for kronprinsens øvrige officielle aktiviteter fremadrettet. Og her kommer så et citat fra kronprinsen. Kronprins Frederik, han udtaler: Jeg er naturligvis ked af ikke at kunne deltage ved receptionen i dag. Jeg havde glædet mig til at fejre de danske atleters store historiske præstation i Rio. Jeg ønsker deltagerne en god dag på Christiansborg. Så det er altså på trods af det her uheld på en trampolin i går eftermiddag, så er det altså en kronprins ved forholdsvis godt mod, som ønsker alle her på Christiansborg Slot i Riddersalen, skal der festes i dag. Han ønsker alle en rigtig god reception. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.